Godmorgen alle sammen og velkommen til endnu en vlog. I dag der er det onsdag, klokken den er 11 eller sådan noget. Jeg har lige fået gjort mig en lille smule klar, og det er bare, altså jeg bare tager noget tøj på. Og så har jeg fået en masse batist i håret, fordi at jeg stadig vil prøve at vente til ikke at gå i bad hver eneste dag. Men i dag er det også onsdag, jeg har vasket det siden søndag. Så det går okay, og jeg synes faktisk først i dag, det begynder at være sådan ok fedtet. Så det er ret vildt, fordi normalt så ville det være fedtet nærmest altså sådan dagen efter. Fremskridt allerede. Og der er et eller andet flyvemaskine, der blev med at flyve over buset, og det larmer helt vildt. Men jeg vil lige lave mig en lille drikke et eller andet, og så vil jeg tage hen til Tilst for at tage fedt og bære. Fordi der er en eller anden dukke lige nu, hun vil gerne have til min lille niece. Altså Lines upcoming barn. Det er ret crazy, min søster. Og den er udsolgt online, så hun har spurgt, om jeg godt vil tage fedt og bære og købe dem. Så det gør jeg. Og så tager vi den med over til hende på fredag, fordi mig og mor, vi tager over besøg Line på fredag, skal bare sådan en tøse hygge dag, så det bliver vildt dejligt. Og så kan det være, at jeg lige skal se, om de har lidt andet sjovt. Nu vil jeg lige lave den der drikke ting, og nu skal jeg vise jer noget pænt. Hvis I følger mig på Insta, så har I nok set den, men jeg postede dem her på min Insta i går, fordi jeg har bestilt 4 af de her vildt pæne to-go glas fra det mærke, der hedder Ib Laursen. Jeg har købt den på, jeg tror det hedder Gaver og Bolig eller sådan et eller andet. I kan bare søge på Ib Laursen glas med bambuslåg og sugerør. 35 kroner per stykke, jeg synes det var så billigt, at det er derfor jeg er nødt til at købe dem i forhold til det sådan glas og sådan noget. Og det var fordi jeg så Katrine Regnbue og postede dem på sin story. Det siger var så cute, så var jeg nødt til at bestille. De er lidt små i forhold til, hvor meget jeg plejer at drikke, synes jeg. Jeg ved ikke helt, hvor meget der er i. Men nu skal I se, hvad jeg skal lave. Efter jeg var på Espresso House den anden dag og fik den der vildt god is til limonade, så tænkte jeg, at jeg ville prøve at lave noget lignende. Det blev ikke helt lige sådan, men det smager ret godt. Først en masse is. Der har jeg lavet noget hjemmelavet skovbærte, som der bare har stået på køl, så det er jo iste, kan man sige, som jeg hælder i. Cirka sådan her. Og se, nu kommer vi til det der snyd, fordi jeg tager færdiglavet limonade. Sidst, der brugte jeg denne her, som bare helt almindelig limonade. Men jeg tænker at bruge denne her i dag, som er pink lemonade, fordi det smager så godt. Og de er bare købt på Q8, og de smager sindssygt godt. Okay, jeg har måske puttet lidt for meget te i. Og i går der puttede jeg også et lille stykke, jeg havde puttet mynte i, men det havde vi ikke, så jeg puttede basilikum i, bare fordi det er pænt. Og så en lime, og så ser det virkelig lækkert ud. Og så spiser jeg bare lige hurtigt lidt morgenmad, inden jeg tager afsted. Det er bare lige min chia-grød, hvor jeg kom lidt ekstra yoghurt oveni, fordi der var ikke så meget tilbage. Så det tænker jeg lige at spise, og så vil jeg komme afsted til fedt og bære. Det er sjovt, jeg skal fedt og bære. Jeg gider ikke engang til at putte bær på. Jeg spiser det bare lige quick, for jeg er ikke så sulten. Jeg kom ud i bilen. Nu så tænker jeg sådan, hvorfor filmer jeg egentlig i bilen? Der er jo ikke sket mere siden sidst, og der kommer ikke til at ske mere, før jeg kommer frem til, hvor jeg skal. Herude kan man godt se, at mit hår er lidt fedtet måske. Men update på vejret, der er lortevejr, der er lige stået ned i stinger. Hvorfor skal det være sådan? Jeg skal lave en lille refill. Der er ikke så meget is, især ikke, når jeg også fylder den op med is. Jeg er færdig i fedt og bære, og jeg har brugt alt for lang tid derinde. Det var lidt sjovt. Og det synes, alt det minder tøj til rustbladet ligger her. Det ville man nok vide, hvis man var på det område. Men det er så blevet lavet om til fedt og bære nu, så det er en kæmpe fedt og bære. Og der er alt muligt derinde, man kan lege og alt sådan noget. Og det var bare så sjovt, fordi så kan man jo i tøj til rust, det kunne man nok også i fedt og bære. Der kunne man altid selv pakke sine gaver ind. Så jeg stod selv, fordi jeg kom lige til at købe. Jeg købte den der dukke, som Line ville have, at jeg skulle købe. Og så kan man lige til at købe lidt gaver. Jeg kan ikke lige sige, hvad der er, hvis Line sætter den her blog, fordi den kommer op, inden hun får gaverne. Og så stod jeg der og pakkede dem ind, og jeg tror også, at jeg brugte et kvarter på at pakke dem ind. Jeg ved ikke, hvorfor det tog så lang tid. Men hvor man selv tager gavepapiret ud og sådan noget. Det var, så det var en god oplevelse. Jeg havde lyst til at bruge mere tid, men selvfølgelig også bare, at jeg var sådan lidt suspicious. Sådan er det, man har ikke lyst til at gå ind i en butik for lang tid, når man er alene. Nu ved jeg faktisk godt kunne overveje at købe en salat, fordi de har sådan en vildt god pasta kyllingesalat på Sunset. Den kunne jeg godt overveje at købe. Jeg kunne også bare gå hjem og lave noget mad, men jeg føler ikke rigtigt, at vi har noget, sådan jeg har lyst til. Jeg tror lige, jeg kører derover i drive-in og køber en lille salat også. Jeg har fået min mad, og der er seriøst lort det der. Altså virkelig, men jeg tror, jeg sidder og spiser det i bilen, fordi jeg tror, jeg tager stof og stil bagefter for at se, om de har nogle perler, for jeg gad godt lave en af de der foam charms, alle her til at hænge med perler på. Det synes jeg bare kunne være cute. Åh, thank god, jeg husker at give mig bestik med den her gang. Sidst, det ved jeg ikke, om jeg kan huske, at jeg bloggede det, så glemte jeg at give mig bestik med. Ruller lige tilbage. Ja, de havde også glemt at give mig dressing med sidst. Ej, det så skørt ud, jeg er så langt væk. Nu skal I se, hvor god den er. Åh, den er meget bedre end sidst. Jeg tror, de har lavet den helt forkert sidst. Før var der sådan en kæmpe stykke kylling. Yummy, yummy, imatami, yum, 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 imatami. Jeg tror, de har så skørt det lidt i mindre stykker. Kai dressing eller sådan noget, tror jeg. Jeg var ikke ked. Så er der en bil, der er parkeret ved siden af mig. Ham der holder bag mig i drive-in. Så ruller han vinduet ned og smiler helt vildt meget. Det er virkelig underligt. Sådan vil jeg sidde her og spise nu helt alene på en parkeringsplads i Tilst. Er det underligt? Der sidder en varevogn ved siden af mig og kigger på mig.
underligt, at det er lige weird at spille. Se, altså skal man så bare spise den her hele tomat, hvorfor de ikke skår den ud i nogle mindre stykker? Det slukker i hvert fald, ja. Og så snakkes vi, når jeg skal i stof og stil. Det her, det bliver bare en hel vlog i bilen, føler jeg. Jeg har seriøst fået karry-dressing ud over mig selv. Ej. Men det var god. Tænker jeg faktisk bare, at jeg ikke gider i stof og stil alligevel. Jeg spurgte lige Fie, om hun ved, om de har perler og sådan noget. Og hun siger lidt, men ikke særlig meget. Så jeg tænker at vente den dag, jeg kan tage Panduro Hobby. Den ligger bare seriøst ind i Aarhus. Men det gider jeg ikke i dag. Ikke det her bare. Så det bliver ikke i dag. Klokken er også 10:01, så jeg tænker, at jeg går hjem nu og så finder ud af, hvad vi skal lave. Jeg skal også have trænet, så det kan være, at jeg skal gøre det. Se, jeg kan godt lige vise jer den dukke, som Line ville have at skulle købe. Er den ikke fin? Cute. Med lyserødt tøj. Lidt creepy. Og så se, når hun ligger ned. Så lukker øjnene. What the heck. Klokken er faktisk blevet 2:30 lige pludselig. Og det er fordi, efter jeg kom hjem, var jeg sindssygt træt. Jeg har været så træt siden i går. Og jeg sov endda tidligt i går, jeg ved ikke hvad. Men jeg har bare været sådan lidt træt. Jeg tror, det er på grund af vejret. At man bare bliver lidt, ved jeg ikke, jeg har i hvert fald ingen energi. Men nu har jeg fået noget træningstøj på, som I nok kan se, det er også som koldt herinde og øder. Jeg har fået en træningstøj på, og nu vil jeg danse, lave min danseworkout, fordi det bliver man i godt humør, at man får noget energi af at træne. Og så har jeg kommet klorofyl i mit vand, fordi at jeg har været virkelig dårlig til at drikke klorofyl de sidste par dage. 3-4 dage, og jeg tror godt, det kan være derfor, fordi at det skulle også give ret meget energi. Men jeg vil komme i gang med at danse. Jeg tænker, at jeg laver 2 dansevideoer, som jeg plejer, og så jeg laver sådan en 5-minutters maveworkout. Det kan også være, at jeg skal tage denne her. Det er med en anden YouTuber. Det er en intens danseworkout. 25 minutter, hvor man forbrænder op til 500 kalorier. Den tror jeg, jeg tager. Så er det 25 minutter, og så er det overstået, så er det 500 kalorier. Det er da ret vildt. Okay, hun snakker fransk, men det gør vel ikke noget. Så er done. Sweating. Men det var en god træning. Det var sjov. Bortset fra, jeg fattede ikke noget af det, hun sagde. Men den var ret. Den var hård, men jeg ved ikke, jeg tror ikke helt på det. 500 kalorier. Er det virkelig det? I don't know, men det var en god workout. Nu vil jeg lige køre lidt ned, drikke resten af mit vand. Der var ikke pause i den der video, så jeg nåede nærmest ikke at drikke noget. Men der står også burn up to 500 calories. Så jeg har nok forbrændt 350. Mindst 300 i hvert fald, fordi det er det, jeg sådan, forbrænder i de andre, jeg plejer at lave. Så det var da meget nemt. 25 minutter, 300 kalorier cirka, sikkert. Jeg vender bare lige tilbage, når der skal ske noget. Jeg har fået skrevet min to-do-liste, og min mor kommer hjem. Vil du sige hej? Hej. Og nu vil jeg til at lave noget juice, fordi jeg købte en ananas den anden dag. Det tror jeg faktisk, jeg filmede, da mig og Frenne ville være i Rema. Fordi at jeg tænkte, at jeg ville lave juice ud af det. Det eneste, jeg kan magte, er at juice er ren, men jeg har lyst til juice. Så nu laver jeg ananas juice. Her er mit glas juice, der har taget cirka et kvarter at lave, men lad os se. Yummy in my tummy. Oh, perfekt. Perfekt. Prøv at se, mor. Yum. Ananas og appelsinjuice. Taste test. Det smager nærmest ikke ananas. Gør det? Smager mest bare appelsin. Og jeg vil helst have ananas. Er den for frisk? Nej, men ananasen smager godt, den smager her. Det smager mest bare appelsinjuice. Det smager godt. Men nu vil jeg gå ind, og så vil jeg se et eller andet, tror jeg, for jeg har ikke lyst til at lave noget som helst i dag. Og så skal jeg også i bad på et tidspunkt, men det gør jeg sikkert først i aften. Jenny har fødselsdag i dag. Ja, min værtsmor har fødselsdag. Meget smart. Jeg fik lige en besked om, jeg lå lige og så Kardashian, så slappede rigtig af. Og så fik jeg en besked om, at der var kommet en pakke til mig, som jeg kan hente. Og det sted, ej, der er dårligt lys. Det sted, hvor jeg skal hente pakken, det lukker klokken 5, og klokken den er 20:05. Så jeg tænker, at jeg lige hurtigt at køre ned og hente den, fordi så kan jeg åbne den, så kan vi lave en lille unboxing. Også fordi det er fra Shein, og der er en del af jer, der spurgte, om jeg kan sådan shoppe fra Shein, og så vise jer, hvad jeg har købt. Så det kommer i den her video. Jeg ved ikke, om der er alt muligt med Shein. Altså, man har hørt nogen, der siger, at man ikke må shoppe derfra, men så ser man også bare så mange, der shopper derfra, og I don't know. Nu har jeg shoppet derfra. Det er ikke noget, jeg gør sådan specielt tit, men de har bare nogle gode sådan basics ting til ingen penge. Så er first package sikret. Der er faktisk også en anden pakke, jeg skal hente, jeg har skrevet på min to-do-list, jeg skal hente i morgen, så den kan jeg lige så godt hente nu, fordi det er lige på vejen hjem. Og det er måske endnu et par H2O-slippers, jeg kommer til at købe min lyserød også. Og jeg er ret sikker på, at jeg er 100% sikker på, at det her det er Shein. Så det bliver spændende, men nu er jeg kommet og hente next package. Jeg er... Der står kameraet helt forkert. Det er tid til et haul. Mit hår, ej. Jeg tager lige hurtigt den her hestehale ud, jeg ved ikke engang, om det gør noget. Lad os se. Au, au.
ikke specielt godt. Jeg skal virkelig i bad. Men det er hårdtid, og jeg er 100 på det Shein nu. Så lad os se, hvad jeg har bestilt. Det tager jo lidt tid at bestille derfra, men det er vildt, at alle de begyndte at sende sådan. Så når det kommer til Danmark, så bliver det sendt med dage. Det tager ikke engang sådan vildt lang tid. Jeg tror, det tager halvanden uge eller sådan noget. Jeg synes, der er et haul med i hver video for tiden. Jeg er inde i sådan en periode, hvor jeg bare sådan shopper alt for meget. Men det er også fordi, vi har sommer nu og sådan noget, så jeg har jo brug for sommertøj. Altså Shein har virkelig sådan oplevet deres game, synes jeg. Det er også begyndt at komme i sådan en pæne pakker. Jeg har shoppet. Det er første gang, jeg shoppede ved Shein, der hed det Shein Site. Og jeg tror faktisk, det var et samarbejde, jeg lavede en gang for lang siden. Men nu må vi se. Så første ting er et par shorts. Jeg tror faktisk, jeg endte med at tage dem her i en størrelse large eller sådan noget. Jeg vil anbefale at gå mindst en størrelse op i, fordi de er ret små, deres produkter. Men de her shorts, Shein bikini, så bestiller jeg en bikini. I forhold til 12 og sådan noget, så er jeg ikke blevet taget i 12'en før med Shein. Det tænker jeg også, at nogle af jer nok vil spørge om. Hvordan hænger det sammen? Sådan en her bikini. Cute. Så selvfølgelig med top til. Toppen skulle jeg vist have haft i. Se, det er det, jeg mener. Den ser jo lidt lille ud. Gør den ikke? Så har vi en cropped t-shirt. Det er bare sådan en typisk, jeg ved, alle går med. Der er lidt cool. Sådan en helt basic top. Med også lidt cropped. Den har vi selv i flere farver. Jeg tror, det er den her, vi selv i flere farver. Sådan ripped. Eller hvad man siger. I'm getting ripped tonight. T-shirt. Den har jeg selv selv i en størrelse large. Så den gerne skulle være lidt oversized. Det var bare en pæn farve. Det er bare en t-shirt. Som går jeg også meget med. En t-shirt, som der også er sådan lidt cropped og sidder stramt. Den har jeg i en størrelse small. Her har jeg den samme som den hvide, bare i en brun. Det er lidt en rødlig brun, synes jeg nok. Så har vi noget blåt. Den er cute. Cute. Bare sådan en t-shirt med de her. Ej, den er virkelig cute. Det er et par hvide shorts eller sådan noget. Og den samme igen, bare i sort. Nå. Ja, okay. Denne her. Den er også meget cool. Den her tror jeg måske er den samme som den blå. Også med de her vildt cute blonde-agtige detaljer. Og ja, den her ved jeg ikke helt, om den er så mig. T-shirt kjole. Jeg synes bare, den kunne være lidt cool med et par sneakers. Men det er bare sådan en t-shirt kjole. Helt sort foran. Og så har den de her. Den har sådan drageagtige, eller hvad det er, bagpå. Helt basic grå lynlås, tror jeg. I ved, man kan tage over alt. Og så er den sådan hvid inden. Nå, jeg troede, den var hvid inden i, den er grå indeni. Men så kan man lige rulle ærmerne op. Sådan her. I ved, og så have den åben, og så oversized, og så over et par hvide bukser eller en crop top eller et eller andet. Og så et par cool sneakers, det synes jeg bare kunne være nice. Det valgte jeg selv på Shein for den her omgang. Så det vil jeg bare lige vise jer. Og nu klokken er også 5:30. Og jeg vil gå ind og fortsætte med at se Kardashians, tror jeg. Det er lige det, jeg har lyst til. Og jeg glemte jo at vise jer, at jeg også har bestilt endnu et par H2O slippers. Totally figured. Og det er de lyserøde. Jeg synes, de er så cute. Jeg kunne ikke vælge mellem, jeg skulle have de lilla eller de lyserøde. Men så valgte jeg de lyserøde, for jeg var sådan, jeg køber ikke både lilla og lyserøde, når jeg allerede har beige og mørkebrune. Så jeg gik med de lyserøde. Hvad? De der lilla af? De er sgu da lilla af. Er vi ikke enige om de lilla? Endte jeg med at købe min lilla? De er 100% de lilla, de her. Det er ikke de lyserøde. Men altså, det er okay, jeg sender dem ikke til. Hvorfor har jeg haft lidt mange problemer med de her sko, synes jeg? Nå, what? Jeg bestilte de lilla. Bestilte jeg virkelig de lilla? Jeg var ret sikker på, at bestille de lyserøde. Nå, jeg bestilte de lilla. Det er åbenbart mig, der har husket helt forkert. Det er nok, fordi jeg var så i tvivl, at jeg fuldstændig glemte. Men nu har jeg også de lilla, og de er også cool. Og jeg er jo lidt ligeglad, for jeg ville gerne have haft begge, så. Men de er da for cute. Look at this. Oh, salat. Det er Hello Fresh igen. Så spiser vi nu. Klokken er 6:30 eller sådan noget. 6:45. Der er iskoldt i huset. Fyser? Ja, jeg fryser helt vildt. Vi har spist aftensmad, og klokken er faktisk kun 8 eller sådan noget. Jeg har spildt. Men jeg tænker faktisk allerede, at jeg vil afslutte klokken nu, fordi jeg er sindssygt træt i dag. Jeg er 100% sikker på, at det var, for jeg har været træt de sidste par dage, og der har været dårligt vejr de sidste par dage. Og jeg skal redigere den her video, inden jeg skal sove, så jeg tænker, at jeg vil komme i gang med det nu, så vi kan komme op til i morgen. Jeg håber, I har det godt, og I får den her video. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.